Vi skal gå ind her til det. Så har han lige taget hatten af og står og river sig. Hej. Ja, det er ikke jer fra det der Popstars? Er det X-Factor? Det er rigtigt. Jamen, hvis jeg lige laver øvelsen en gang til, og så når jeg siger jeres navn, så kan jeg lige få øjenkontakt, og så vil jeg bede jer om at hoppe i sådan en grøn sag derovre. Ja, jeg håber, jeg glæder mig. Det bliver super sjov, men også lidt hårdt. Vi går altså op samlet. Hold op. It's like that. And that's the way it is. Jamen, noget, I skal matche mod Svingerskort. Så I skal komme gående mod hinanden og være super seje. Hvem er det, som vi får her på UFO? Jepper! UFO! Jepper! Hvem er det, som vi får her på UFO? Jepper! UFO! Jepper! Hello. Goddag, det er Thomas fra UFO Jeppe All Stars. Vi sender direkte hernede fra Islands Brygge, hvor vi ser den fine basketballbane, vi skal til at invadere i en vild battle på All Stars. Så der, det er Jepper, All Stars. Det bliver fedt. Vi er også med gode. Nej, der er masser af plads. Nå ja, nej, så bliv nu stående så, når man har et billede af. Som om I ikke får masser af muligheder for at tage billeder af det. Det her er det one. Jo, normal. Det er kun det her, du kan se. 7. Bilene var sådan kampen. Det er slet ikke koldt.
færdige for i dag. It's a wrap. Road Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Someone's always hiding, someone little crying, someone gets with said you just want to be starting something. Said you wanna be starting something. You got to be starting something. Said you wanna be starting something. You got to be starting something. To try to get over. Yeah, yeah. To love to get under. Yeah, yeah. Stuck in the middle. Yeah, yeah. Yeah, yeah. To how to get over. Yeah, yeah. To love to get under. Yeah, yeah. Stuck in the middle. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mama say, mama say, mama kusa. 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 Hej Thomas. Nej. Hvad laver du, Bonnie? Ryger. Thomas. Nej, men det er også til Bonnie. Hun er da totalt Den har jeg bling, fået bling. Marianne. Ja. Fordi det er en bling bling, ikke? Ja. Det trængte det lige til. Og så, det var en. Ej, det var Så har vi et problem, ikke? Karsten, jeg har rundt. Det er altid, når der er mad i hovedet, så kommer man rundt, ikke? Fuck, der kamera på. Vi kan godt gøre en reklame for ostepølse. Fantastisk. Ostepølsen kan anbefales. Nej. Det er helt klart Allstars favorit. Det spiser du, Tine. Det spiser du, Tine, fra Robinson. Gå, fordi vi er on the go. Er det ikke rigtigt, Louise? Tine fra Robinson. Ja. Vidste du ikke det? Har du været Robinson? Ja. Er det rigtigt? Ja. Vi kan se, at vi er pilar. Ja. Det er mange informationer, jeg kan også høre. VIP lounge. Var du med, ja? Var det ja? Og Det er der, sikkert, det er så dem, der sidder i VIP-loungen, kan jeg så få. Det er også der sidder herinde, ja. Kan du sige dit navn? Jeg hedder Christian Andreasen. Hvad er det, du er med i? Jeg er med i Allstars fra Svendborg. Hvordan har du det med at være med i All Stars for Svendborg? Jeg har det rigtig skidt med det. Nej, jeg har det fint med det. Jeg synes, det er sjovt. Det er sjovt. God eftermiddag, alle sammen. Så kan du skrue lidt op for mig. God eftermiddag, alle sammen. Og hjerteligt velkommen. Og det er første gang, at alle er samlet her i studiet, i All Stars studiet. Jeg er kredsen, Thomas, så er det sagt. Jeg skal bare ned og spise. Fucking sindssygt det her, mand. Altså, jeg vil jo have lavet... Jeg tror lige, du skulle have din uddannelse igen. Var det sweet child? Ja. Der er en derude, der har samklang. Ja. Ja. Vi skal være nøgne i tops. Perfekt! Sådan! Det er fra Svendborg. Det er altid profil. Der i fællesnummeret, der
er der faktisk rimelig meget af vores kor i nogle rimelige nærbilleder. Og der lagde jeg mærke til, hvor meget det der med det der, vi siger med smil, det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Ja. Fordi at der var nogle nærbilleder, hvor du kom ind, blandt andet det omkring Nyskov, Hilde og Maja og Maria, hvor det lige var kom et nærmere lige på tiden, hvor en kigger ned og ser. Det er svært at forestille sig, at når der er så mange mennesker, det kan ikke være mig. Det virker bare sådan, det virker bare rigtig uheldigt. Så det der smil og kigge ud. Så det er, du er hele tiden inde i en stemning, du ved ikke, at det er hyggeligt. Uanset ikke det er nu, men det er så snart de kommer ind, så er det bare helt tiden. Ja. Jeg synes, at det ser rigtig fedt ud med de sorte hatte. Er I ikke enige? Jo, det er bedre. Det er bedre uden. Det synes jeg. Ja. Og vi giver den 100% til generelt. Vi sparer ikke på noget nu her. Vi skal prøve at give den 100%. Og så giver vi den 100% igen til... Vi giver den også 100%. Det gør vi giver den også. Og det er selvfølgelig også derfor, at man skal ikke stå og stige nødvendigvis på os. Man holder lige kontakt med os hele tiden undervejs, når vi står der. Vi kan godt, hvis vi synes, nu skal vi have lidt mere, så kan I også godt se, om vi løfter hænderne hertil. Altså, selvfølgelig skal vi arbejde sammen, ikke? Men også og ud og publikum og hey og godt. Men ellers nogen, der har noget, eller vil sige noget, eller har en sikkerhedsnål, eller noget. Går du ind til kostymerne? Ja. Nyd det. Nyd det, men så sætter. Ja, det er kaffe. Vi tager et blidt kampråb. Ja. Hvem er det, som på vi hæpper? UFO. Jepper. UFO. Jepper. Hvem er det, som på vi hæpper? UFO. Jepper. UFO. Jepper. Yes. I said you wanna be starting something. You got to be starting something. I said you wanna be starting something. You got to be starting something. Still hard to get over. Yeah, yeah. Too low to get under. Yeah, yeah. You're stuck in the middle. Yeah, yeah. And the pain is thunder. Yeah, yeah. Still hard to get over. Yeah, yeah. Too low to get under. Yeah, yeah. You're stuck in the middle. Yeah, yeah. And the pain is thunder. Yeah, yeah. Mama say, mama say, mama kusa. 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 Fedt, mand. Change your ways. Another cheerleader is a real big piece of the fire that can reminisce. But the best thing love is when it's secret and a confidence. I with a little kid like this. Walk this way, talk this way, walk this way, talk this way, walk this way, talk this way, walk this way, talk this way. Just give me a kiss.
mig. Sommer blev så koldt i år, og månen skar. Det skulle da godt. Altid har vi søg om natten, når han kommer hjem. Når han lægger sig i sengen, det falder hen, så ligger han og drømmer om livet. Ufo Jeppe Allstars, mine damer og herrer. Tusind tak, Nico! Nu prøver vi lige til sidst. Dreng op og stå. Vi får lige en version, hvor I stemmer puls. Så I siger... Eller ikke sammen. Det prøver vi. 3, 4. Og så laver I lift. Og sammen. Prøver vi. Altså. 3, 4. Skal vi bare sige det? Det er sygt, at man begynder at finde på nye ting nu, ikke? Vi strøtter bare, hvis det var. Okay, godt. Så prøver vi at tage tredje vers, Christian. Indianervers. Er I klar? Ja. 3, 4. Hvad så? Med de røde øjne? Kan jeg høre nogen spørg? Tænk ind i det. Er jo min mor var indianer. Kom lidt sammen med Inge. Herovre, der kommer for mig sammen. Christian, 3, 4. Hvad så? De røde øjne. Hvad så? Jeg kan få sådan en filter til. Hvorfor skal jeg stå? Nå. Vi kører. 3, 4. Hvad så? Med de røde øjne? Kan jeg høre nogen spørge? Hey, jo, min mor var indianer. Forklædt sig med hængør. Lille kaniner med meget lange ører. Så synes jeg, at vi skal gå ned. 3, 4. En gang. Det hører en skid mig. Det hører en skid. 2, 3, 4. Ej! Prøv det igen. 3, 4. Nord, syd, dig, mig, ja. Lille kaniner. Vilde kaniner. Vilde kaniner. Vilde kaniner.
Hør du, hvad hun siger? Hun siger, det er dejligt. Det er dejligt. Ufo Jepper, Allstars Kor. Skal vi ind nu? Jeg tror, vi skal 2009. nu. Så skal jeg ind og synge nu. Lige om lidt. Nej, kan vi ikke have stole? Jeg lover dig for. Vi er de bedste. Det er bare den der. Well, hello. Well, hello. Hej, Thomas. Hun er sød. Hey, det er mig. Hun er sød. Gud, Birgitte. Jeg er spændt på, hvordan det er. Birgitte, du skal stå sådan her. Nej, jeg skal stå. Nej, det er mig. Det vil jeg faktisk have lov til. 1,7 millioner, Birgitte. Goddag, og hjertelig velkommen til en endnu udgave af Vild med Dans. Vi har en røvlang aften foran os, da vi er 160 deltagere, det vil sige 60 par, som skal igennem en rumba, en selvvalgt dans og en cha-cha-cha. Og ja, jeg håber, jeg har tisset af. Vi kan lige så godt gå i gang med det første par, og har du et Ulrik og Christian? Står og diskuterer lidt trin. Skal det nu være, tager vi en fyldende tysker til at tage, vi starter med, og men ja, det bliver jo nok godt. Spændende at se, hvad de finder på, de to drenge. De er jo professionelle danser begge to i mange år, så de har jo nogle tricks. Så har vi så det andet par nede på forreste. Vi har andet par dernede, det bliver en af de langsomme. Nikolajsen og Bamse, som har øvet sig lidt på en tango i halvt tempo. Jeg har det på bånd. Jo, der er en sort støv. Nej, ikke sikkert. Det er langt i lyset. Ja, det var. Hvad du ikke kan, det kan læres. Og hvad du kan, det er der ikke nogen af os andre, der kan lære. Det er bare... Du er X-Factor. Du skal bare åbne. Ja. Okay. Du går videre. Det er bare for sjov, jeg ikke ved. Det er jeg ikke. Det er bare for sjov. Jo, det er vi glad for. Helt klart, ja. Du er ikke død. Jeg var kendt til det her sted. Jeg har andre kendte med. Jeg vil have for hjemme med det her sted.
nogen steder? Lige om lidt skal vi ind og have vores tøj på. Jeg kommer lige fra arbejde, så jeg glæder mig til at skifte lidt i noget lidt mere gå i byen tøj. Gerne have lidt mere fest. Ja. Altså, ikke godt? Jo, jeg glæder mig også til at blive... Det har været en lang aften. Men det er sgu så kedeligt. Jeg er så gå ind og bede om nogle hårdål. Jeg var inde sidst. Jeg har nogle hårdål af. Hvad Pia? Du har sådan en kæmpe sikkerhedsnål siddende lige bag i ryggen. Ja, det ved jeg godt. Godt. Skal jeg lige fjerne den? Det er en kæmpe sløjf. Lige sådan en helt chokolade. Jamen, men det bliver vist syet fast på et tidspunkt. Har I allerede fået sminke på? Hvorfor må vi så ikke komme ind? Hvorfor må vi ikke komme ind? Totally toxic, ikke? Så fortæl sygt. Ej, jeg skal lige se dine øjne, men nej. Så fortæl sindssygt. Dracula. Det har jeg aldrig. Hallo. Fantastisk aften, vi ses! Der er nogen, der kan rette. Find med kameraet. Bo Jepper, der er starten. Aşkı zaparsa hazır sus kadar sağ ufo yeba. Hallo. Jeg sagde nu skal du ufo yeba. Hvor ufo yeba. Vi vil så gerne se jer optræde. Vi har stille og fredelig fart på. Det er så meget, for vi æder. Ufo. Bare kom med den samme show. Vi kan file fart på bog. Vi bliver præsenteret ordentligt. Smider du hedder tøj og alt det Vi skal lige se ud, og så kommer de også her, mine damer og herrer. Og det er Ufo og Jepper. I TV2's All Star. Ja, kom så lige herovre. Skal vi ikke lige herovre, så der se? Kom nu.
Sådan her. Nej. Jo. Se nu her. Nej, nu går det. Skal du også have noget brode? Okay. Du ryger her bare ud for jæber. Alle de sad bare med håret tilbage derinde, altså det sad bare oppe i nakken på dem, altså kæft. Er I tilfredse? Ja, det er sygt tilfredse. Ja, men det var så hold kæft, der er en fornøjelse. Dejligt. Kæft, det var fedt. Så fedt. Det var sindssygt. Det var bare for vildt, altså. Fed sammen og god energi. Ja, det var så sjovt. Det er det vigtigste. Det var fandme sjovt. Det var bare det bedste, altså. Altså, jeg synes, det gik godt. Jeg ved ikke, hvorfor de andre er så negative. Nu blander Jonathan sig, han var bare den værste. Det er så dårligt. Så stopper du. Jeg skal også lige med. Så er det min tur. Super fedt. Det har været skide. Det har været rigtig sjovt. Yes. Tak. Jo, så gjorde vi det fandme en gang til. Tusind tak til alle jer derude, som stemmer på UFO og Jeppe All Stars. Super. Nu ser der lige night-ting på, så vi kan se dig i hovedet. Nu ligner bare totalt hash-øjne, mand. Jeg skal lige sige det. Thomas, skal vi spille kort for at gøre Jeg vil ikke også spille kort. Det ser sygt ud, meget Dracula-øjne med det der night-ting. Det er vildt. Og dig, Trine, som er så sød. Ja, det ser vildt farligt ud. Det er da ikke på det nede, som vi gjorde sidste gang. Maria, som kan være så ond, hun ser så sød ud. Utroligt, man ikke bare kan give kys med efterhånden, ikke? Nu skal man også dufte dejligt. Nå, absolut nu? Ja. Ja, men jeg tager nu et tyggegummi. Hvorfor? Jamen det gør jeg, fordi jeg får ved at Trine, at hvis jeg skal snave hende, så skal jeg lige have frisk ånden først. Ja. Og og så, ja, det er det, hun forventer. Og det er selvfølgelig fair nok, ikke også? Så hun har sådan... Hun ligger derovre til hende. Ja. Det bliver lidt skævt kys, fordi hun ligger på siden, kan man se. Ja. Hun glæder sig allerede. Og hun glæder sig Rigtig meget. sandsynligt meget til at få de nyser. Ja. Sker det i dag, eller hvad? Så sige, det der bliver spændende den her... Thomas, lige... Nå, det var det gang, ja. Det der bliver spændende ikke også, det er, at bliver det med tung. Det bliver ikke med tung. Og så der ligger bolden over ved Trine, ikke? Fordi... Snæver jo med tungen. Altså, ellers så er det jo ikke snæver. Ellers så er det jo sådan en tandekys. Halløj. Jeg kan bare få en smuk præstationsangst, ikke også? Men... Du kysser aldrig med folk, når du er fuldblæsseren, eller... nej. Og spørgsmålet er faktisk nærmere, hvem kysser du ikke med, når du er fuld? Undskyld. Jeg kører bånd her. Du kan bare lade, ja, men det tykker man ikke. Okay, er vi klar? Nu kommer jeg, Trine. Nej. Du skulle bare kysse. Skal du ikke bare kysse? Jeg er skide dårlig. Okay, det jeg gør nu, det er, at jeg rejser mig. Nu rejser jeg mig, ikke også? Jeg står på mine ben nu. Så går jeg herover. Trine, hun ligger. Jeg bruger min højre hånd, og så tager jeg simpelthen tyggegummi ud af munden. Ready to take off? Ja. 10, 9. Nu mødes vores læber, og det kommer her. 7. Du er nødt til at vente lidt. 6. Ikke på. 0. Jeg er ikke så god til at lave raketlyd. 3, 2, 1. Nu kommer det. Nu kommer det. Sæt op. Så er det på. Vi er klar. Nej, jeg var ikke. Nej, men jeg var ikke klar. Lige et øjeblik. Jeg var ikke klar på det. Nej. Det er det forventer, siger jeg. Ikke også, Trine? Jeg kommer her. Jeg er på tanten. Nej, det kan vi ikke, når der er kamera på. Tantekus. Nu kommer det med helt multi-afsen. Nu lige prøver jeg også en gang. Næste gang, der skal jeg ikke. Trine, han kysser altså godt.
Hov, så kan vi det? Jeg er på tandpis. Jeg får kramper i armen. Kom nu. Ja, det kommer nu. Ja, det Jeg kommer sidder nu. faktisk også Det gik stærkt, men den var der. Den var der. Det har jeg brugt. Christian, jeg troede ikke, du ville gå så vidt. Fedt. Hvad Christian på det kysten? Men jo, der har vi mere. Not like. Dislike. Har du travlt med at skulle tage pigerne hele tiden? Undtagen. Jeg troede, du var bøsse. Ja, jeg optager stadigvæk. Ja. Der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Et hav folk, der vil opleve altid. De glemmer sig selv, dagen er talt. Alle prøver at finde hen, hvor de hører hjemme. Det er bare alt for sjældent, nogen hører dem. Der er så mange liv, der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Der er så mange liv, der er så mange valg.